Velkommen til Strasbourg og den første samling her i 2019, som jo ikke bliver noget helt almindeligt år. Europa er i opbrud, det er valgår, og det mærker man selvfølgelig også her i Strasbourg, hvor alle stadig passer deres store lovgivningsarbejde, men hvor alle ledige timer derudover bruges til at forberede valget 26. maj. Men i denne uge var der et drama et helt andet sted end her i det sydlige Frankrig, et drama, der tiltrak sig al opmærksomhed. I London led premierminister Theresa May det største nederlag ved en afstemning nogensinde i det britiske underhus. Hendes Brexit-skilsmisseaftale med EU27 blev nedstemt med hele 230 stemmer. Og nu ved ingen, hvad der skal ske med Storbritannien. Kun 10 uger før deadline 29. marts. Og et hårdt Brexit, som vil få enorme konsekvenser for hele Europa, men først og fremmest for briterne selv. Ja, tirsdag aften blev der skrevet et nyt dramatisk kapitel i sagaen om Storbritanniens europæiske fald. Jeg og mange andre fulgte situationen herfra og kommenterede i dansk tv det surrealistiske teater, som vi kunne jagtage i det britiske parlament. Allerede onsdag morgen var der debat her i plenarsalen, hvor EU-chefforhandler Michel Barnier var en af de første til at tage ordet. We regret profoundly this vote, as President Juncker has said. And this regret, ladies and gentlemen, is obviously also linked to the intense work we have done together with you. How you avoid a devastating no-deal scenario. And I think my answer to that, and I hope that you're in agreement with me, that is that we need urgently a majority in favor of something in the House of Commons. She is still our Prime Minister, and that of itself is quite remarkable. If she had any sense of honour, she'd be gone by lunchtime today. Now, I represent Scotland. Our position is clear on these matters. We want to stay. We voted to stay. We want to remain within our family of nations. Ja, bølgerne gik højt, også i salen her bag mig, ikke mindst blandt briterne selv. Vi andre, ja, vi kunne blot ryste på hovedet og håbe, at de nu selv bliver enige om, hvad de vil. Lige nu har ingen af dem et svar på, hvad der skal ske. Jeg vovede et øje og skrev i min blog i Jyllandsposten, at der stadig er en chance for en løsning, hvis briterne kunne enes om at gå med til, hvad der er blevet døbt en Norge Plus-model. Ja, hvad sådan en Norge Plus-model den går ud på, det tillader pladsen her ikke at beskrive. Men du kan se den på væggen, hvis du scroller lidt ned, hvor jeg har lavet et link til min JP-blog. Jeg skal måske understrege, at min idé ikke kommer ud af det blå. Der tales om Norge Plus blandt lederne her i huset, og den diskuteres også i London, nu hvor den foreslåede aftale er blevet fejet så definitivt af banen, at det ikke er realistisk at tro på en skilsmisse med en såkaldt irsk backstop længere. Norge Plus har måske netop en chance, fordi det eneste alle ellers kan blive enige om er, at no deal, altså et hard Brexit, i hvert fald ikke er en mulighed. Der er ca. 70 dage til afgrunden. Så allerede inden mandag skal Theresa May vise, hvad hun kan samle det britiske parlament om noget. Lige nu, ja, der ser det sort ud, men jeg er som bekendt ukuelig optimist, så jeg tror stadig, at fornuften den vil sejre til sidst. Meget mere om det her drama i næste uge i Bruxelles. Vi ses.